der er nogle ting, der skal bevares, fordi det er far til fire. Og det er, altså, lille Per, han skal have stribet trøje på, og han skal have korte bukser på, og du, der er nogle ting, han skal have Bodil Elefanten med. Så alle de ting rører vi slet ikke ved. Den er opgraderet, vil jeg sige, tror jeg, i forhold til de gamle film, både i frame og den måde, den er filmet på, og sproget og så videre. Og så er den lidt mere, så er det sådan en actionfilm for børn. Well, okay.